Jamen, goddag og velkommen til Mikkes Auditorium. I dag vil jeg komme ind på emnet tid. Og når jeg nu nævner tid, så er jeg derude, der ser den her videooptagelse. Det her foredrag nu her. I vil jo så se en form for tilbagevenden, nej, altså sagt på den måde, I vil jo opleve det her som fortid. Så det interessante er jo, at i det øjeblik, jeg forelægger, laver den her optagelse, fortæller om det her, er der jo et tidsspektrum, som så ligger bagved og foran. Det vil sige, jeg prøver jo i det her øjeblik at fange tiden, kan man sige, som jo det, jeg vil komme ind på i dag. Et meget stort emne, fordi tid jo hele tiden skifter. Hele tiden er en bevægelse, er en dynamik, er en form for, hvis man sådan rent musikalsk tænker det som en rytme, som et hjerte, et pulsslag, der slår hele tiden. Enten i med bevidstheden, at man får en følelse af, at tid går lynhurtigt, går stærkt i tempo, eller man får en følelse af, at tid står stille, at ting går langsomt, at man venter. Så på den måde er hele det omkring tid inde i skabelsesøjeblikket, altså som det, jeg jo arbejder med i kunst. Så derfor vil jeg prøve kom ind på det, hvordan tid griber ind i en skabelse, i at være kreativ, hvordan det påvirker i hvert fald i min kunst. Så jeg vil lige benytte mig af at tegne, ligesom, for mig er det ligesom en afledning, en distrahering af mine tanker, det vil sagt på den måde. Meget det, der sker, når jeg skaber, når jeg står foran et lærred, skal til at male dem, så er der jo det der moment af tid, hvor jeg ligesom hele tiden prøver at eskalere ned, altså prøver at finde ind i en rytme, i en form for nærvær af tid. Nærvær, fordi tid, hvis man forstår den, forstår dens mekanik, fordi man kan jo se, man kan jo ikke fange tiden, man kan jo selvfølgelig opstille en form for tidstabel, hvor man fra 1 til 100, eller som vi jo kører, og vi har 24 timer, og så alt i alt er tid jo også noget, vi kan håndgribe og bruge jo, som vi bruger jo i vores samfund. Men i kunst gælder tiden på en helt anden måde. Der er tid jo en helt anden størrelse. Så også fordi jeg førhen i min auditoriumsblog har nævnt, at for mig er tid det nærmeste, man kan komme med det guddommelige. Så på en måde er tid Gud, vil jeg jo våge at påstå. Så tid og Gud og bevidsthed hænger i min verden meget sammen. Men som sagt, vi kender jo, altså tiden, den er jo ligesom en bevægelse fra det øjeblik, vi kommer til verden, vi bliver født, går vi jo direkte ind i livet med tiden som fundamentet. Tid, der jo ligesom også definerer længden på vores liv. Også tid jo noget, der kan have en virkning bagudrettet. Altså at tiden i det øjeblik, man har levet længe nok, begynder at have fortiden. Så begynder man jo at bruge tiden til at tænke tilbage til noget, man husker fra barndommen. Så tid er jo også noget, der bevæger sig modsat fremad, men også tilbage. Og så har vi jo hele det såkaldte rummet, man er i.
hvordan man kan få oplevelse af tid mere rummeligt, i og med hvor man er i ens bevidste sjæl, hvordan man reflekterer i sit liv. Og det er også meget det, jeg benytter mig i min måde at skabe kunst på, at jeg laver nogle tidsintervaller. Altså i og med, at man jo kan have et billede, der hele tiden sker noget i, og man kender fra William Hammershøis malerier, hvor man får en følelse af, at der er en langsomlighed, der er en tid i billederne, der er noget, man kan gå ind i. Billedet taler ind i tid, og man får en følelse af, at man har tid til at gå ind i billedet. Man bliver ikke distraheret af noget provokerende. Jo, selvfølgelig er der en provokation, men man oplever den bare ikke sådan direkte. Og det bruger jeg også meget bevidst i mine værker, hvor jeg hentyder til, hvor der er ligesom en dynamik, hvor der sker noget, og split, hvor der så ikke sker noget. I filmverden er det jo et must at kunne beherske tid. Det er der mange store filminstruktører, der har kunnet gøre det. Og vide, hvordan det skaber et flow, en oplevelse for beskueren, at man glemmer tid, man får en form for følelse af tidløshed. Og det er jo et spændende projekt, at tiden har så stor en virkning. Så, men vi kender jo selvfølgelig det såkaldte timeglas, vi har, og som tiden render igennem og løber ud eller ned i. Så, det er jo sådan meget konkret sandt, der løber igennem en trakt. Og sådan kan man jo sådan set også vende og dreje, at hvis man vender, når det er vendt ned, så vender man den om igen, og så starter forfra, så man kan sige, at tiden kan også lige pludselig bliver i en form for drejning af tid, og man kan i ens liv. Og det har jeg sådan set tænkt meget over, at man at timeglasset som bevæger sig den drejer rundt ligesom hele tiden, så man er oppe, og så er det nede, og hele tiden skifter det jo. Så det er den dynamik, at tid kan gøre i det øjeblik, den bliver bevæget, at den kører som en aksel drejer. Og det er jo også den tid, der går i det øjeblik, man bliver født, og man ældes, man bliver ældre. Også i det øjeblik, man ældes, så er det jo også ens tanker, der jo følger med tiden. Gamle tanker, nye tanker, friske tanker. Ja. Man har jo hele tiden nogle forskellige intervaller i livet, hvor tiden, hvor man er, kan man sige, frugtbar, hvor man er the blooming, man er i sit allerfyldestes flor, hvor man blomstrer, så kommer efteråret, så falmer det, og sådan kan man godt se ens livsrytme, at man ligesom følger naturens gang, man starter forfra, man ældes og så videre. Og sådan er det jo selvfølgelig også folk, der oplever i sygdom, at man skal lige retuere sig og komme sig, og så er tiden jo også meget vigtig. Også det der sang, hvor man synger, giv tid, og tingene lærer ens sår. Jeg tror, det er Ingemanns sang, giv tid. Det vil jeg ikke lige holde mig op på, hvem der synger den. Sporen synger. En meget smuk definition af tid, giv tid. Og det, synes jeg, er alfa og omega i, at man tør og kan gøre det.
Og jeg tror også meget, det er vigtigt, at vi i vores samfund begynder at bruge tid meget mere konkret i vores måde, vi agerer som mennesker i samfund. Arbejdsmæssigt, hvordan uddeler man den tid? Så jeg fjerner lige det her igen. Men altså, hvordan definition af tid? Som sagt, som jeg starter indledningsmæssigt med at fortælle jo, at i det øjeblik, I ser mig nu stå her, der er det fortid. Der er det noget, jeg var engang. Jeg stod her, og jeg fortalte. Det, I oplever, er ligesom refleksionen af noget, der var engang. At jeg stod her, og jeg måske jeg slet ikke lever mere. I det øjeblik, I ser det, er jeg væk, borte, eller jeg er ude at rejse, jordomrejse, eller har fundet ud af, at jeg kan tage en raket og rejse ud i rummet, og, eller jeg sidder og mediterer. I det øjeblik, når I ser det her, er jeg jo et andet sted. Og I er et sted, hvor I er. I er jo også et andet sted. Så alene det er jo en spændende tankegang, at noget er lige nu og her i mit øjeblik, hvor jeg filmer, fortæller, der er jeg jo inden for det her tidsrum. Og når I så ser det, så er der sket en tidsforskydning. Og det er jo det, kunst jo er. At det vil jo altid være altså forud i det øjeblik, man skaber det. Men også det, når I ser det, så er det jo en refleksion af noget, der engang var. Så det er derfor, det er også sindssygt vigtigt, at man efterlader noget, altså som kunstner, at man kan se, der har været et nærvær, der har været en tilhørsforhold i værket, at man fornemmer. Og det ser man jo mange store kunstners værker, man får en følelse af, det er der, altså det er som om, det er der bare, men selvom det er flere hundrede år gamle, hvad kan man sige, kirkemalerier, man føler, at de lige at male, det går, og friskheden og udtrykket, og som jeg også har fortalt før om hulemalerierne, at der var på flere tusind år siden nogen, der skabte med kridt på stenene noget utrolig nærværende. Og det var jo også en tid, at de var i og skabte der. Og det, derfor er tid jo hele vores omdrejning i det, vi gør. Ligesom man ser i sporten, er der jo opdelt en klar tidshorisont. Inden i den tid skal der ske det. Enten en vinder eller en taber, eller selvfølgelig kan der opstå uafgjort, men det er jo en tid, hvor der sker en masse dynamik, spænding, og sådan er det også i filmverden, hvor der er jo defineret en tidsramme. Inden for det er der et plot, er der en fortælling, og det kan man sådan, hvordan omformulere det i et maleri, altså konkret et billede. Maleri er jo selvfølgelig i det øjeblik, man kigger på det, er der jo ikke den samme slags form for tids. Hvad kan man sige? Det er jo udover, at det har en tidsramme. Det vil sige, at billedet er jo, kan man sige, delt op, at det nogen bruger et minut på at beskue det værk. Andre bruger det længere tid. Nogle har i det øjeblik, de ser værket. Det kan være skulptur også, eller hvad det nu er. Men man tager jo selvfølgelig det med sig, erindringen, hukommelsen for det værk, man så. Så det er jo også en form for tid, man tager med fra billedet, i og med, at man erindrer og husker detaljer og så. Men i det øjeblik, man selvfølgelig står foran et værk, et kunstværk, så er der jo en adskillelse af dig som beskueren og værket.
værket blev skabt af kunstneren i en eller anden tidsperiode. Kunstneren har måske brugt dage, uger på at lave værket, eller bare sådan meget hurtigt, konkret, minutter. Men der er jo tid inde i billedet, altså der er jo brugt tid, og det er inde i billedet i værket, altså at det er blevet skabt. Og den, hvordan det, altså hvordan kan man så opleve det? Men det er der jo mange kunstnere, vi kan se nogle af Picassos værker, man fornemmer en friskhed, noget der bare en følelse af, at han lige har lavet det, at haiku, japanske tus, kalligrafi, der også har den der, eller som jeg nævnte før, Hammershøi, hvor man kan mærke, at der er brugt uendelig lang tid på det, og billedet har en virkelig dragende effekt. Men det er det, jeg mener, at sagens kerne, det er, at det er jo skabelse i tid. Og den tid er utrolig vigtig at være bevidst om, både som beskuer, men i den grad også som skaber kunstneren. Selvfølgelig kan man også glemme, ligesom børn leger, og man glemmer tid og sted. Og man har det bare sjovt og glemmer alt om. Og det er jo også en ret god ting at vide, at man kan være så optaget af noget, at man glemmer tiden, og det er jo det, der er